Vi har været i vask den her træterrasse her. Nu er den jo fået et par måneder her, hvor den både er blevet lækker lysegrå, men jeg har lige hældt en lille smule vand på, så I kan se, hvordan den perler og hvordan træet er beskyttet. I skal sammenligne jeres træterrasse, som hvis man tog ned på stranden, og man lige fik smurt sådan noget solcreme på. Det er simpelthen den bedste beskyttelse, man kan give sin træterrasse, og det forlænger bare levetiden med rigtig, rigtig mange år. Plus at om vinteren, når der kommer sne, slud og rigtig meget regn, jamen så har man altså også en træterrasse, der er nemmere at færdes på, for den går ikke hen og bliver glat og fedtet og farlig at gå på. Så sådan en træbeskyttelse her, som det er imprægnering her, jamen det trænger bare dybt ned i træet, og det binder det sukker, der kan være i træet. Det er lidt nørdet, men det er simpelthen nogle fiber i træet, og det sukker, der er i træet, der binder med det produkt, der er samtidig med, så er træet også diffusionsåben. Når det vand her der stået i et stykke tid, jamen så fordamper det jo selvfølgelig en hel del på grund af solen og varmen, men træet vil jo også selvfølgelig suge en lille smule af vandet, men den ånder ud igen og bliver tør lynhurtigt. Hvis du tager en svaber og svaber det her vand her væk her, men der vil ikke gå mere end 2-3 minutter, så er træet simpelthen tørt op igen. Så det er virkelig en god beskyttelse. Så hvis du vil passe rigtig godt på din træterrasse, og man har brugt rigtig meget tid på at lægge en træterrasse, få den nu givet noget imprægnering, og få den nu givet noget service.